stop med det. Okay, vi vil gerne vise nogle øreringe, så der er dem her. Der står don't be worried, be happy på, og den. Hvis I skulle være i tvivl. Og ja, der er 2 fra. Godt. Nå, så er det bare igen. Gang. Dem her. De er faktisk fra Ida, og det er sådan nogle store blomster. Lidt tættere på. Sådan der. Godt. Så er der Nogle perler. Jeg kan lige tage den her ud. Underholdning. Godt. Der er dem her fra H&M. Dem her Nu vil jeg også vise fra noget. H&M. Så er dem her, jeg aner ikke, hvor de er fra. Fra H&M. De er også fra H&M. Så er der dem her. Det er sådan nogle små hvide blomster. Fra De- H&M. Nej, var de ikke fra Nå. Så er der nogle små gule blomster, som er Fra Ida. af Ida. Så er det min tur. Så er der nogle blå blomster, der er fra Ida. Og nogle sorte blomster, der er fra hvad? Fra Af Ida. Ida. Siger vi bare. Jeg ved aner virkelig ikke, Det- hvor de her øreringe er fra. De er fra H&M. H&M. Og dem her, de er... Dem her, de er også fra H&M. Ja. Kan jeg nemlig huske. Og dem her, de er fra... Den har du vist. Hej. Ja, hallo. Dem her er også fra H&M. Dem her er også fra H&M. Og det er dem her også. Dem her er også fra H&M. Dem her ved jeg ikke, hvor Dem har vi selv, dem har jeg Dem selv har Mary selv lavet. Hun er så kreativ. Ja, kreativ mig. Og så er der... Dem her, de er også fra H&M. Og dem her. Nu vil jeg De vise er også dem. fra Så vil jeg H&M. også vise dem, jeg har på. Se. Nå, jeg har sådan nogle små æbler på, som er fra Thailand, og sådan en lille kanin-ting, Playboy, Dims, Sedut, Dims, jeg ved ikke, hvad det er. Den er også fra Thailand. Nå, men Så jeg aner ikke, hvor I kan købe det. det var det. Hej.